En mand. 2 bægre og 2 terninger. I storfilmen Manden, de kaldte Meyer. Par 3. Du kiggede jo ikke engang. Igen! En utrolig, umenneskelig og uovervindelig mand, der aldrig har tabt. Ingen kan slå mig. Meyer! Indtil en dag. Hej. Hvad har du i bærerne? Terninger. Hvor en kvinde Frækt. Hvad går du ud på? giver ham kamp til stregen. Fra holdet bag Ludokongen og den, som flaskehalsen peger på. Denne sommer vil være den sommer, hvor alle vil sige... Meyer. Der er jo kun 54. Du har tabt. MC er Dr. Mahatma Meyer. Skal du med hjem og hilse på Lille Meyer? Jeg ville virkelig gerne, men jeg skal i skole. Manden, de kaldte Meyer. Kommer direkte på VHS.